Godmorgen venner. Jeg har ansigtsmaske på, og den skal faktisk af nu. Jeg har lige en time mere, hvor jeg skal ligge i min seng og læse op til eksamen. Og så har jeg en session senere, og så skal jeg efter det hen til nogle pigerne fra mit studie, og så skal vi læse op sammen. Så det bliver en skøn dag. Jeg har bare lige sat lidt tid af til lige at få læst lidt i min biokemibog her i min session. Og så kan en dejlig udsigt og godt vejr, det ligner, det skal være i dag. Op i mit lokale, for jeg skal have en indtil-session her. Så jeg lavede mig en kop te og hente lidt op, og hun er her om cirka 10 minutter, så nu vil jeg lige sætte mig og lige forberede mig lidt på hendes session i dag. Jeg har sådan en lille notesbog, hvor jeg sådan skriver alle mine klienter ned, og hvad vi har været igennem, hvad vi har snakket om, hvad for nogle ønsker de har, hvilke mål de har, og bare sådan planlægge de sessioner, de vil have, sådan, så de faktisk opnår de mål, de drømmer om, og de får de rette værktøjer. Så det sådan sidder jeg og forbereder. Jeg er kommet hjem igen fra session, og det var simpelthen sådan en dejlig, givende session. Det her, det er faktisk en af mine klienter, som har færdiggjort sit metakognitive forløb, hvor at hun så har valgt at fortsætte bagefter og købe nogle klippekort. Og så lave lidt mere sådan, ikke så metakognitivt forløb, men mere sådan i dialog og med værktøjer og redskaber, som er lidt mere sådan, at kigge ind i sine følelser og nogle overbevisninger på nogle nye måder, der ikke kun handler om sine tanker og at kontrollere dem, men mere sådan, hvad handler det her om inde i mig, og hvordan man sådan kan spille sig selv god med de her forskellige værktøjer og strategier på en anden måde. Og vi har nogle rigtig, rigtig interessante snakke, og hun ser også min YouTube, og fortalte, at den video, jeg lavede ud, ikke sidste video, men forrige video, at den kunne hun relatere super meget til, og det er jo præcis derfor, at jeg laver de her videoer og fortæller og deler så meget ud omkring, hvordan jeg går og har det, fordi at folk kan relatere til det, og fordi vi ikke er alene om det. Men at have nogle gode værktøjer og redskaber til at have sig selv og have en tillid og håb til, at alt nok skal gå, og ikke tage det så seriøst og ikke være så bange for sine følelser, er så vigtigt, og det er derfor, jeg jo gerne vil snakke om det. Så tusind tak for at fortælle, når I er med og deler ud af, at I kan resonere, eller at I kan se jer selv i nogle ting, fordi det gør det meget mere rart for mig også så at dele ud af det, når det bliver taget godt imod, og når at jeg fornemmer, at det er faktisk brugbart. For det er jo det, jeg ønsker. Jeg ønsker bare at hjælpe sådan unge kvinder til at stå stærkere i sig selv, og til at få en følelse af, at man ikke er alene, og derfor er det så vigtigt, at vi snakker om nogle ting. Så, ja. Hun havde det i hvert fald meget ligesom mig, at man føler, at man først er klar til marts, og det kan jo godt være en tanke eller en følelse, man har der, og det kan også være flygtigt, men det kan også være, at det ikke er. Jeg har personligt faktisk fået det lidt bedre, men jeg har stadigvæk en følelse af ro. Jeg har også en følelse af, at jeg er mere klar til, at der skal ske nogle ting, men det er også først nu, jeg har fundet ud af, hvad det er for nogle ting, der skal ske, som jeg måske meget snart kan fortælle lidt mere om, der er rigtig spændende, og også har sat en masse følelser og svære ting i gang, og sådan er det bare med livet, og livet sker, og det vil ske, og det skal det også. Det er simpelthen fantastisk, hvilke kapitler man stod inde i sit liv og perioder, med at have værktøjerne til at kunne have sig selv der, hvor det faktisk kan være svært, og ikke bare ruller derudad. Ja, det var en lille snak om det. Nu
skal jeg i fitness med Rebecca. Så jeg cykler nu her. Jeg har pakket tasken med her bagved. Og så cykler vi ned og får en træning. Og så er det meningen, at pigerne fra studiet så skal komme herhen bagefter og studere. Det må jeg lige se, om det bliver sådan noget, fordi jeg tror, vi alle sammen er sådan lidt presset egentlig. Og sådan er det jo bare. Det er okay. Men ja, jeg har faktisk også lige købt tulipaner til mig selv. Yay! Og det er egentlig også bare for at det skulle se pænt ud hjemme, hvis pigerne kommer. Men det er også en gave til mig selv. Og der må godt være smukt og dejligt herhjemme. Og i de omgivelser, jeg er i. Nå. Snakke. Snakken går, tiden går. Jeg skal afsted. Yes. Og okay, vi lige snakke om, hvor skønt vejret det er i dag. Altså, virkelig så dejligt. Men nu lukker vi vinduet her og smutter. Det var ben, du træner, men okay. Ej, du ser det røde ud. Det er lyset. Ja. Det er ikke orange. Jeg er kommet hjem igen, og jeg har været sammen med Rebecca den meste af dagen. Vi fik trænet, vi fik også noget lækkert mad, som vi så, og jeg er så mæt efter, at vi spiste sådan noget lækre tacos fra et sted, der ligger på Nørrebro, som er virkelig godt. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder, men jeg tror, jeg kan se det måske ud fra de clips, jeg har vist. Men ja, jeg er kommet hjem, klokken den er 7:30, og jeg har sat og læst op til eksamen, og studiepiger vi aftalt ikke at mødes alligevel. Jeg tror bare, at mange er lidt presset for tiden, og har alle mulige gode grunde til at være det. Så det er fint, og faktisk det jeg allermest lyst til, det er faktisk bare at være herhjemme og læse op alene under dynen. Som jeg bare er blevet lidt glad for, men det føles, at jeg hygger mig. Dagens emne står på proteiner i biokemi. Yes. Jeg synes endelig, at nogle af tingene begynder at give lidt mere mening i forhold til at læse op, og hvordan jeg skal gribe det an, og en følelse af, at jeg begynder at få en større forståelse for det, hvilket virkelig er rart, fordi inden at jeg begyndte at starte med at læse op, så tænkte jeg bare, shit. Jeg føler, at jeg har styr på noget, men det er jo klart, jo mere man læser endnu mere op på det, jo mere føler man, at man får styr på det, og får repeteret nogle ting, som man måske ikke havde den samme forståelse for i starten af semesteret. Så man begynder at forstå nu, og jeg er sikker på, at det bliver kun bedre og bedre, jo længere ind i uddannelsen man egentlig kommer. Men jeg har lavet mig en lille skål med, det kan I ikke se, men der er vindruer og mandarin i, og så har jeg lavet mig en kop te, og den te, jeg elsker at få om aftenen, det er den her, der hedder Iris Cream Tea, og man kan købe den i Søstrene Grene, og den dufter seriøst af karamel, og smager så godt. Det er bare en rigtig god sådan aftensnack, føler jeg. Ja, aftenten-te. Så det er det, resten af aftenen skal stå på lige her, i mit spot, i min seng, og bare læse stille og roligt op. Den er varm, den her te. Der brændte jeg mig lige. Ja. Godmorgen og godmorgen. Kæmper. Det er i dag den 12. januar. Fredag den 12. januar. Jeg er i gang med at lave morgenkaffen. Jeg kan tage med i skole. Men pigerne har lige en lille chat going on. Klokken er sådan 8 om morgenen. Fordi vi er lige i tvivl om, hvorvidt vi skal tage i skole eller i dag. Fordi det er vores sidste dag i dag. Og det er bare rent sådan noget med brobygning til andet semester, hvad vi skal i andet semester, og sådan lidt omkring noget eksamen, som vi egentlig allerede har lavet, så jeg ved ikke, hvorfor det ligger så sent. Så vi var sådan lidt, får vi noget ud af de her timer, eller skal vi blive derhjemme og læse op? Men vi er dedikerede. Det kunne jo være, at der kommer noget information
vi ikke havde fået det. Vi ikke vidste, og det kan også være, overhovedet ikke gør. Det kunne meget vel være, at vi ikke får noget nyt information. Så jeg har også taget min bog med, så jeg kan læse lidt op til det fag, som jeg er i gang med at læse op i, hvilket er kemi, som jeg snart er færdig med. Biokemi. Kemi hedder det faktisk bare. Ja, nej, men så vi tager faktisk afsted, har vi aftalt, så derfor har jeg lavet en kop kaffe, jeg kan tage med. Og så skal jeg lige have lavet mig noget frokost, jeg skal have med. Men jeg føler, at sådan tit i det her studie, i hvert fald første semester, hvis du overvejer ernæring og sundhed, som er det, jeg læser, det ved jeg faktisk ikke, hvor mange der måske ved, men det er det, jeg læser, ernæring og sundhed. Første semester er meget sådan, man lærer bare om mange forskellige ting, og der er nogle timer, hvor de sådan gentager lidt af det, der står i PowerPointet, eller har sådan nogle lidt, hvor man tænker, hvad skulle bruge den time til? Det må man jo ikke sige, men det siger jeg lige alligevel. Og så nogle gange skal man lige tænke sig lidt smart om, så man ikke spilder sin tid i forhold til at læse lektier, eller læse noget andet op, så man forstår nogle ting. Ja, det finder man jo ud af. Men vi tager afsted, dedikeret, motiveret. Ja tak. Og så senere i dag skal jeg til cyklusformidler. Og der er kommet en masse nye følgere til, så til dem vil jeg bare sige tak, fordi de følger med. Dejligt, at der er kommet en masse nye her til kanalen. Det betyder utroligt meget. Godmorgen. Jeg skal lave noget kaffe. I morges var jeg nede og træne nemlig. Og det var super skønt, at jeg havde en rygtræning. I morges var jeg som sagt op og træne, havde en rygtræning, og jeg har sådan en ting med, at om morgenen, det sidste jeg har lyst til, det er at træne og overholde de aftaler, som jeg egentlig har sagt, jeg skulle have, og som jeg egentlig gerne ville. Så når jeg vågner om morgenen, så det er det sidste, jeg har lyst til. Kring noget forlæring. Men så har jeg fundet ud af, at hvis det er, at jeg lige vågner stille og roligt, måske laver mig en kop kaffe, eller skriver lidt dagbog, så bliver jeg frisk. Og jeg har sådan en type, der ikke kan sove, når jeg sådan er friskagtig, eller sådan. Nu skal jeg også huske på, hvad jeg siger, men sådan, selvfølgelig kan jeg godt sove lur, men du ved, jeg har ikke lyst til at lægge mig til at sove igen. Jeg har lyst til at stå op og finde ud af dagen. Så det er min taktik om morgenen, når det er, at jeg ved, at jeg skal det. Eventuelt skrive din dagbog, hvorfor at du vælger at tage afsted. Og det var bare sjovt. Jeg lagde i hvert fald bare mærke til i morgen, at jeg lige pludselig sådan fik lyst og energi til det, og pludselig så jeg træning som noget hyggeligt. Jeg kunne sådan hygge mig med det, tage en god podcast i ørerne, lave de øvelser, jeg nu føler for, at tage hjem igen. Du ved bare det her med at sådan gøre det overskueligt at komme afsted. Ja, man kan bare gerne være motiveret hele tiden. Jeg måske lige give sig selv en chance for lige at vågne. Det hjælper på mig, har jeg fundet ud af i hvert fald. Og så har jeg lyst til det. Og så er det bare nu mega fedt at have overstået sin træning. Hvilket er vigtigt faktisk for mig i dag, og det vidste jeg også godt i morges, at det var fordi jeg skal læse op til eksamen hele dagen. Så derfor var det bare for overstået træningen i morges. Og så vi skal lave en ny negle i dag. Så der går lige noget tid der, hvor jeg ikke kan læse op. Det er jo i hvert fald bare lige et lille tip om morgenen, så nu prøver vi virkelig at finde ud af, hvorfor at det er vigtigt for dig. Det her med at stå op for sig selv og vise sig selv, at man kan have tillid til sig selv og stole på sig selv, og de mål, man sætter sig for, at man faktisk får gjort de her ting. Det er en måde at opbygge den her selvtillid på, at med at komme afsted og komme i fitness og få lavet den her rutine. Det er virkelig vigtigt med den her disciplin. Og det er nemmere sagt end gjort, helt sikkert. Nu vil jeg ind og begynde at få læst op. Jeg er kommet til ernæringsfysiologi nu, og det er faktisk ret interessant. Vi står ude i køkkenet igen, for jeg tænkte, at jeg ville lave mig en kop matcha, imens jeg læser om fordøjelsen af vores proteiner. Og så tænkte jeg, at I måske lige vil se, hvordan at jeg laver min matcha. Jeg har i hvert fald tænkt mig at vise jer, hvordan jeg laver min matcha. Så det er essentielt med en god matcha-pulver. Den her fra Martinis er altså min favorit, og virkelig den bedste matcha-pulver. Og et piskeris, så har jeg kogt noget vand, og herover er jeg i gang med at skumme min havremælk op. Så jeg tager mit matcha-pulver her, og tager en lille smule af det over i cirka sådan her. Det ser altså sådan her ud nede i min kop, og så tager jeg en smule vand ned i. Kogende vand.
Sådan der. Så tager jeg mit piskeris, og så er det egentlig bare om at piske. Og jeg hælder lidt mere vand over i. Klart, jo mere vand man putter i, jo mere sådan vandet kommer det jo klar til at smage. Så man skal vist ikke putte for meget vand i. Men du pisker bare løs, indtil der er de her bobler, som man kan se her. Der er sådan nogle små luftbobler nede i, som der skal være. Nu har min matcha egentlig fået sådan den mængde, jeg gerne vil have. Og så er det egentlig bare at tage sin havremælk og hælde over i matchaen. Og så er det simpelthen en kop matcha. Mega simpelt og enkelt. Det eneste, man skal bruge, er som sagt noget matcha pulver. Og den fra Martinis er altså bare den bedste. Hvis ikke du får din matcha med noget ordentligt sådan matcha pulver i, altså hvis den ikke er lavet på ordentligt matcha pulver, så kan du få en virkelig dårlig matcha. Så hvis du har prøvet matcha et sted ude i byen for eksempel, og du synes virkelig, det smagt dårligt af enten nogen synes, det smager af græs, nogen siger, det smager af jord, nogen synes, det smager af fiskemad, så har du ikke fået en god matcha. Selvfølgelig skal man vende sig til smagen, men det er sådan lidt dejligt cremet, ligesom kaffe, men så har det bare den her matcha-smag. Men det er altså ikke meningen, at det skal smage dårligt. Så prøv lige at overveje, hvor du har måske smagt din matcha henne. De steder, jeg kan anbefale at lave god matcha, er Sunny inde i København. Emery's laver virkelig god matcha også, og La Cabra. Og jeg tror egentlig, at alle de steder, jeg nævner her, har det til fælles, at de bruger Martinis matcha-pulver. Så med den, jeg har, den kan man jo købe. Inde i den her kop er faktisk derinde fra. Den vil jeg bare anbefale, hvis man vil lave det derhjemme, og så lave det på en god havremælk. Det er altså bare den bedste matcha overhovedet, der findes. Og jeg synes personligt, at min matcha, jeg laver herhjemme, er lige så god som den, du kan få på Sunny og på La Cabra. Så. Ej, det smager altså bare godt. Jeg kan ikke anbefale den fra Lavkahuset. Den er virkelig dårlig. Bare lige til info. Ja, nu vil jeg læse videre. I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change. Oh, you know you'll always have me. Hallo venner. Jeg har fået skiftet om til denne her striktrøje, fordi at nu skal jeg allerførst have lavet nye negle. Det trænger virkelig til at blive lavet. Og bagefter det, så skal jeg hjem til Amalie, som er en af pigerne, af mine studiepiger, den her gruppe piger, vi er. De er der allerede nu, men jeg skal lige lave negle, og så tager jeg hen til dem, og så skal vi læse op sammen. Så fordi jeg skal hjem til hende, og hun siger, at der er lidt koldt hjemme med hende, så har jeg altså taget en striktrøje på. Og jeg har også pakket en varmedunk. Det er forresten min mor, der har lavet som strikket selve omsvøbet til den. Det ønskede jeg mig i fødselsdagsgave, julegave, jeg fik det i adventsgave. Og min hjemmesko, fordi der har hun skrevet, at det er en god idé, fordi der godt kan være lidt koldt hos hende. Så nu vil jeg bare lige huske også lige min computer og min computeroplader. Men jeg skal faktisk til at afsted, hvor den lagt min mobil henne. Men jeg skal gå lige nu faktisk. Og mine negle, jeg er sådan lidt, ved ikke, jeg vil have noget lidt naturligt, men kortere end det jeg har nu. Jeg synes, de er lidt for lange. Selvom det er flot, men for langt, synes jeg. Ja, det skal være lidt kortere og lidt naturligt. Vi må se, hvad vi ender med. Men Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out, you'll see. Pigerne fra studiet, de skrev, at de alligevel snart var færdige med at mødes og læse op, så jeg valgte altså at tage hjem i stedet for at tid til dem. Men se lige mine negle, hvor fine de er blevet. Vi ender altså med sådan en helt natur base, og så sådan en lille streg der i sådan en babyblå farve, og det synes virkelig, de er blevet så cute. Og så er de heller ikke så lange den her gang, det snakkede jeg også med om, at det vil jeg kan. Det er det sådan perfekt længde. Så det er jeg meget glad for. Jeg kan lige skrive hendes profil lige her. Jeg kan anbefale hende helt vildt meget. Hun var så sød og rar og dygtig. Og hun ligger lige ved sådan en Fasanvej metrostation, så det er jo så let at komme ind til hende også. Men jeg er altså mega sulten, fordi jeg troede egentlig, jeg skulle have noget frokost hjemme med Amalie, men fordi jeg så ikke endte med at tage afsted der, så har jeg jo ikke fået noget frokost. Så jeg har lige lavet mig en lille wrap, og det er sådan lidt aftensmad, tidlig aftensmad, sen frokost-agtig. Jeg tror, det må det lige hver dag.
Resten af aftenen skal jeg ellers bare stå på eksamenslæsning. Ja, så det er egentlig bare det. Det skal jeg egentlig bare gøre de næste mange dage, som sagt. Drive someplace far, yeah, we could